Det er så de spørgsmål, du kan stille til udenrigsministeren. Nej, det mener du ikke. Ja. Ministeren finder det ikke opportunt af... Opportunt? Ja. Lad os nu holde os til sagens kerne. Der er jo ingen grund til at mytologisere. Jeg vil egentlig også bare have nogle svar. Ja, selvfølgelig. Der er jo bare ikke nogen grund til, at vi driver helt ud i konspirationens verden, vel? Men hvis det nu er en konspiration? Så som den der med, at udenrigsministeriet har et pengeskab, hvor vi gemmer alle hemmelighederne. Ja, det er jo for langt ud. Tak. Tak skal du have. Ups. Er du klar? Ja. Og vi kan være. Niels Helve Petersen. Ja. Jeg går ud fra, at du har kendskab til din forgængers gøren og laden. Ja. Det har man jo fulgt med i skolen. Mads Ørbæk fra Sundhedsstyrelsen har indrømmet, at det er fra amerikansk side, man prøver at begrænse kendskabet til Thule-ulykken 1968. Og at amerikanerne ledte efter et såkaldt missing object. Har du en kommentar til det? Ja, de reaktioner klipper vi selvfølgelig ud. Det er klart. Til gengæld vil jeg gerne have svar på spørgsmålet. Ja, det skal vi også nok klippe ud. Men næste gang, så må man godt lige sidde i skabet, fordi ellers så tager det hele med. Altså, hvis du gør det, så taler jeg aldrig nogensinde med jer mere. Altså, så er der bare lukket for det varme vand. Så ikke flere gode historier til dig.